Hallejse gutter og kvinder, velkommen til. Mit navn er Torben Skrald, og i dag skal vi endnu en gang ind i Clone Drone in the Danger Zone. Torben, du skal endnu en gang, ja, fordi jeg har spillet der før, og der er kommet en del 3 til story mode i det her, og jeg har faktisk spillet de to andre, som I går ind på kanalen og se. Jeg har nemlig lavet en playlist med det her Clone Drone in the Danger Zone, og det er noget, jeg spillede for 4 måneder tilbage, hvis der er nogen af jer, der er nye her på kanalen, eller nyere her på kanalen. Det er kun dem, der har fulgt mig nærmest lige fra starten af. Selvfølgelig sådan, ja, lidt hen ad vejen. Men pointen det er, at vi skal spille Clone Drone in the Danger Zone i dag endnu en gang, og der skal vi altså ind i story mode. Men inden vi starter dagens afsnit, så vil jeg sige, at dagens kommentar, den kommer fra Marker, og han skriver: mega god video. Og det var altså en kommentar, der kom fra den sidste Clone Drone in the Danger Zone video, og det var altså sige, den er 4 måneder gammel. Men jeg ved, Marker stadigvæk ser med på en video, og tak for det. Lad os lige se. Clone Drone in the Danger Zone. Det går lidt ud på, at man skal gå rundt, og så skal man slå robotter i stykker, og duellere mod masser af robotter og sådan lidt hvert. Og jeg tænker bare, at vi trykker continue. Boom. Okay. Altså, hvis jeg lige prøver at se her, jeg tror nemlig at slukke musikken helt. Ja, der er musik her. Nu skal jeg se her. Og sådan der. Bum. Klar. We are no longer human. We can still stop them if we transfer your minds directly onto the harvesting fleet. It won't be easy. Security is tight for transferring minds between military endpoints. Okay. There is only one place that allows such a thing. I de andre dele af Clone Drone in the Danger Zone, der har vi været inde i en arena. Men jeg mener, i chapter 2, der slap vi ud fra den arena der. Og hvad der sker nu, det må vi jo se. Okay. Vi kan vælge lige nøjagtigt den upgrade, vi vil have. Det er sådan, at normalt så skal man vælge upgrades. Altså, vi har 4, vi må vælge, og vi hedder Nanny. Yes, og vi har allerede dem her, kan jeg se, og det er jeg mega fan af. Så er vi 4 ud over dem. Jeg er hammer-typen. Men jeg ved ikke helt, om jeg vil have en hammer. Jeg tror, jeg vil have den. Jeg tror, jeg vil have den. Åh, det er svært. Men jeg har, så jeg kan blokke arrows, det er lidt i tvivl om. Ja, det vil jeg gerne. Og så vil vi have jetpack. Fint nu. Og så next human. Okay, lad os se, hvad skal han have? Han har noget jetpack, han har noget energikapacitet, han har noget... Okay, ham her skal være mere, hvad skal man sige, hammer-typen, tænker jeg. Yes. Hammer-type. Og masser af energi. Okay. Og så bare jetpack. Bum. Start missionen. Ja. Så klar på det her. Okay, er vi klar? Jeg skulle lige teste lyden på mig selv også. Den var faktisk ret høj. Jeg skruer lige lidt ned igen. Det sørger lige selvfølgelig lige for på optagelsen lige at få styret på, men lad os lige se. Nu vil den her robot her. Altså, ej, så er der nogle robotter derinde. T, så skifter man robot. Ej, hvor er det her fedt. Hvor er det her vildt fedt. Det er helt vildt anderledes forhold til, hvad det var førhen. I de andre, kan man sige. Okay. Så vi styrer 2 robotter her. Mega fedt jo. Okay. Og jeg tænker lidt, vi skal slå nogle robotter i stykker, så siger jeg, hallo? Nej. Der er en masse robotter der i hvert fald. Nej! Du må ikke dø! Så det gælder simpelthen også om at holde sin egen robot i live. Jeg tror, vores robot, han blev nedlagt. Sådan der. Og grunden til, at jeg kan flyve så hurtigt her, det er fordi, jeg har opgraderet jetpacker, ved ikke hvad. Bum! Men det så jo. Okay. Mega fedt. Jeg ved ikke, hvor lang den her mission er, så jeg ved ikke helt, om vi bliver færdige med den i dag. Men hvis I gerne vil se, den bliver færdiggjort, hvis vi ikke når den i dag, så skal I jo selvfølgelig huske at skrive ned i kommentarfeltet.
Okay. Jamen, halløjsa! Jeg tænkte, at vi måske skulle ind i den her elevator her. Lige sådan at chille lidt, før vi går videre til næste niveau og sådan noget. Ikke også? Ja, det tænker jeg er meget fint jo. Ej, så kommer der bare mega fed musik. Okay, er I klar? Jeg er klar. Åh nej! Hvad nu der for noget? Nej! Min medbot! Nanny! Nej! Har jeg ikke bue? Nej, det har jeg ikke med den her. Småkage! Mega fedt! Okay, lad os se her. Vi kommer ind i alle mulige rum, ser det ud som. Og så gælder det simpelthen bare for om os om at klare det, og jeg tror, der er måske, hvad? 10 rum måske. Jeg ved det ikke. Overhovedet ikke. Det er bare sådan, at i de tidligere spil, så har det været 10 levels i sådan noget, og nogle gange flere. Så lad os se, hvad det bliver til i hvert fald. Lad os se her. Og klar den endelig case. Jeg er så klar på at få smækket nogle robotter. Okay, lad os se her. Kan jeg vide, om vi skal prøve at være den? Det var T, ikke også? Ja, jeg... Jeg kom til at sparke ham. Okay, jeg spurgte buen. Jeg ikke husker, hvordan man skulle med bue. Nå, sådan der. Nej. Blokér pilene. Nej. Okay, et eller andet skete der i hvert fald. Åh, nej. Robot. Det der, det er en nedre robot. Sådan der. Mega fedt jo. Det er sådan, at den der robot... Nej. Den der robot der, det er så en kæmpe edderkop robot, der skyder ting på os og alt muligt. Og det vil vi helst ikke have. Okay. Hvad er nu det her? Jeg kommer hele tiden til at sparke, selvom... nej. Nej. Nej, jeg vil ikke være med til det. Kom så, Odel. Nej, Odel. Nej. Nej. Kan vide. Nej. Jeg vil ikke være med til det. Jeg vil ikke være med til det. Stop det så. Stop det. Gå væk. Gå væk med dig. Ej, hvor er den... gå væk. Nej. Jeg vil ikke være med til det her. Jeg vil ikke være med til det. Nej. Okay. Slap af. Jeg skulle have taget ham den anden. Nej. Okay, nu fik vi ramt på ham. Brændte han. Noget armet røg af. Mega fedt jo. Okay. Jeg prøver at spare energi op, så jeg kan nå lige at gå ind og lave sådan et sving der. Okay, lad os se her. Kom, sving mig. Nej. Gå væk. Nej. Hvor det her tæt på og modbydeligt. Gå væk. Nej, gå væk med dig. Gå væk. Nej. Nej. Gå nu væk. Jeg vil ikke. Jeg får ung til at dø. Nej. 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 Nå, okay, vi kommer til boss level, det er jeg faktisk glad for. Lad os se, om vi kan smække ham den her hammer her. Sådan. Så meget nemmere at være Mr. Hammerfyr. Se, hvor nemt det var, når man havde hammeren. Det var bare min robotven, der var dårlig til at spille ham her. Puha. Eller det må jeg sige, puha til mig selv jo. Okay, er vi klar? Vi er så klar, Nanny. Kom nu ind. Du skal lade være med at stå i døren, altså. Ja, så kan du ligge derned og tænke over, hvad du har gjort jo. Ja, puha. Nå, lad os se her. Okay. Hvad? Nej.
gider den lade være. Oh. Au! Gider du lade være med at sparke mig, Nanny? Hvor er du dum, altså! Ej, ja! Åh, nej. Nanny, jeg har brug for din hjælp. Okay. Go, Nanny! Go, Nanny! Go, Nanny! Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. De har alle sammen sådan noget armor på. Åh, nej. Det bliver da så svært. Åh, nej! Okay, jeg tænker, at vi går op til den her først. Fik vi lige kappet? Det går vi. Sådan der. Nej! Op og stå, op og stå, op og stå. Sådan der. Hvad, hvordan går det der, Odel? Eller hvordan man udtaler din navn? Nanny og Odel, hvad er det for os for navne, så? Kom her. Kom her. Boom. Det havde været vildt, vildt svært, hvis vi ikke havde taget det der arrow block. Men jeg synes, det er et vildt, vildt fedt chapter 3. What? Hvad skete der lige der, Odel? Hvad skete der lige der? Åh, oh, nej. Odel og Nanny på eventyr. Hallo? Er der nogen? Okay, jeg tror, vi er den her vej, Odel. Åh, oh, nej. Den... Kan vi få nogle upgrades? Odel, vi får armor. Odel og Nanny får armor. What? Jeg vil da gerne have armor. Ej, hvor fedt. Nu har vi fået armor. Åh, hvor er det fedt det her. Okay, er du klar? Jeg er klar. Åh, oh, nej. Hvor bliver vi sendt hen? Odel. Hold mig. Jeg ved ikke, hvor vi bliver sendt hen. Men i hvert fald, lad os lige se her. Okay, de kommer her. Kom her. Ned. Er der nogen? Der er også nogen længere op. Kom her. Det bliver meget sværere, når vi møder nogle robotter, der kan skifte våben. Det vil sige, at de kan bue og svær og jetpack. Åh, nej. Åh, nej. Gider gå væk med dig. Nej! Gå væk! Odel! Odel! Hvor er du henne? Odel! Odel, hvor er du henne? Hallo? Jeg tror Odel er væk. Odel har efterladt os til de her slemme robotter. Åh, oh, nej. Odel! Hvor er du henne? Ej, så... Odel, kan det ikke bare efterlade os? Jeg troede, vi var sugarmarker og alt muligt. Så efterlader han os bare. Eller... I mener ikke, at jeg stærnede, vel? Nej, okay. Mega fedt. Jeg troede lige. Nå, Odel, nu har du tænkt dig at dukke op, var? Nej, det slemme, det er væk, var, Odel? Puha. Jeg skam dig. Okay, så lad os se her. Okay, we're getting close, det vil jeg sige, at jeg tror, at vi er ved at være ved enden. Åh, det er en skam, fordi jeg synes, det her det er mega fedt lavet. Okay, lad os se her. Kan vi vide, om der er... Åh, oh, nej. Odel, stop det. Du skal ikke bare hoppe ned og dø, Odel. Slet ikke, når det er dig, der er hammeren. Vel, Odel. Det der, det er en jetpack. Hammer guy. Odel, du døde ikke lidt der. Odel! Nej, det er ikke Odel. Det er det, Odel. Nanny, hvorfor døde du? Okay, fik vi ham? Nej, det gør vi ikke. Okay. Fik ham! Smokke! Woo! Fedt! Så kan du godt komme her, eller Nanny. Ja, du skal ikke. Ja, kom nu. Du er langsom. Kom nu. Kom nu med dig, altså. Du har ikke været så langsom. Okay, mega fedt. Ej, hvor er det sjovt, det er. Okay. Er du klar? Kom der. Go Nanny og Odel, go Nanny og Odel. Jeg forstår ikke, hvorfor vi har de her latterlige navn. Hvem fandt på de her navne her? What? It's going on. okay. Så den her laser må vi ikke blive ramt af. Det er bare i orden. Nej, Odel, du skal ikke gå hen og dø, vel? Nej, Odel! Du er ikke bare efterladet mig, Odel. Det er det bossen.
Det er det åbenbart bossen. Okay, der sidder jeg også her. Nej! Gå væk med dig! Jeg kan lige lide den laser, du har der. Nej, nej, nej! Nej! Op med dig! Kom her! Okay. Vi fik den! Nice! Okay. Jeg ved ikke, om vi har klaret det, men i hvert fald nice! Jeg har jo lært at hugge mig lige sushi og alt muligt, jo. Ja, Odel, nu har du tænkt dig at dukke op, hva? Typisk dig, altså. Typisk dig, Odel. Bare dukke op, når alt det slutter, alt muligt. Okay. Hvad er der så her? Halløjsa! Hoved. Okay. Okay. Så det, der sker nu, det er, at vi skal sådan flyttes hen til et nyt sted. Og det er kun en af os, der kan transporteres af gangen under. What? Okay. Access to this mainframe was quite impressive. What? Så kommer der bare sådan en kæmpe robot og alt muligt. What? Okay, jamen de taler ekstremt meget. Det gør de. Det er sådan noget, de gør sig i sådan robotter der. De bliver nødt til at tale meget. Åh nej! Jeg tror, det der skete der, det var, at der var nogle opgraderinger, vi ikke kan få nu. Åh nej! Nej! Hvad sker der med hende? Nej, det må ikke ske! Det var vores et og alt opgraderings ting. Åh nej. Nanny er den eneste, som kommer ombord. Åh nej. Og hun skal kæmpe imod alle de robotter der! Nej! Nanny! Jeg håber, det overlever. Det der, vi er den eneste som en masse robotter. Wow. Men gud og gudinder, det her, det var chapter 3. Eller hvad skal man sige? Del 3 af den her historie her. Kunne I lide afsnittet, så må mange gange smide like. Kunne I lide det, smide dislike. Udover det, så husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentar. Det vil i hvert fald betyde ekstremt meget for mig. Og ja, jeg ved ikke, hvornår chapter 4 kommer, så det må vi jo se. I hvert fald, så ses vi jo nok en anden gang. Hej hej!